Hej og velkommen til Krevit. I dag der skal vi se på et build. Det her build, det er ikke et, jeg selv har lavet. Det er et, jeg har fundet inde på Sims 4-tosserne. Sims 4-tosserne, det er en Facebook-gruppe for Sims-tosser. Og hvis ikke du kender den, så synes jeg absolut, du skal melde dig ind i den. Den her udfordring, den hedder Modern Vibe Sea, og den blev lagt op i marts måned af en kvinde, der hedder Christina Alsing Nielsen derinde. Og så var meningen altså, at man skulle indrette det her hus. Hun har puttet basiselementerne i det. Et køkken og et badeværelse og kamin og sådan vinduer og alle de her ting. Sådan lidt ligesom, hvis man skulle flytte ind i et rigtigt hus. Hun havde sagt, at man skulle indrette underetagen, men jeg har altså valgt at indrette både underetagen og overetagen. Som I ved, så er det her med at indrette, det er noget, jeg virkelig, virkelig har brug for noget træning i. Og derfor så brugte jeg 2 aftener på Twitch sammen med mine viewers, hvor vi indrettede det her hus. I dag der får I altså så indretningen af underetagen, og så på fredag så får I indretningen af overetagen. Så det er noget rigtig, rigtig gammelt noget det her, og jeg kan allerede sige nu, at der er ting, jeg har glemt i det, fordi noget af det, mine viewers de er rigtig gode til at fortælle mig om, det er, hvordan man forstørrer ting, hvordan man formindsker ting, det her med BB Move Objects On og alle de her ting, man kan gøre for sine builds og for at få det sådan mere spændende og interessant. Og det er sådan nogle ting, jeg glemmer igen, fordi jeg ikke får bygget nok, men jeg kunne rigtig godt tænke mig at blive bedre til det. Lige her til at starte med, der er vi meget centreret omkring entréen, som jeg prøver at indrette. Jeg tænker, at entréen den er ikke sådan særlig stor, så derfor så kunne det være godt at få nogle spejle ind. Og så er det altså her, vi begynder at lege med det her med at forstørre og formindske ting. Og jeg kan lige så godt sige, her i marts måned, da jeg optog det her, det var faktisk første gang, jeg prøvede det her med at forstørre og formindske. Så jeg er sådan helt vild med det, og jeg går fuldstændig amok med det rundt omkring i huset, vil I også se. Så leger jeg også lidt med det her BB Move Objects On. Her prøver jeg for eksempel at sætte nogle lys op ved siden af hinanden sådan i nogle lange rækker. Jeg synes, det er svært, når først man har fjernet gitter og alle de her ting, og man også kan bruge den der. Det er ikke alt tasten, man bruger til at rykke tingene rundt, så de ikke ligger lige præcis på gitteret. Så synes jeg, det bliver svært at få ting til at sidde lige ved siden af hinanden. Men jeg gjorde nogle forsøg denne her aften, samtidig med, at vi selvfølgelig også var snakket og sådan nogle ting. Det er jo en del af det. Hvis ikke du kender min Twitch-kanal, så må du meget, meget gerne kigge ind forbi. Den hedder også bare Krevit. Så finder jeg nogle ting, som jeg sætter over i stueområdet her, fordi jeg tænker, at de skal bruges derinde. Og det er jo det her med, at man kan lede og lede og lede i alle de her ting. Og der er jo enormt mange ting. Her der mangler jeg helt sikkert også nogle pakker, fordi det er helt tilbage i marts måned. I hvert fald så er der ikke noget trobeliv her, fordi det var jo ikke engang udkommet. Men jeg finder sådan lige så stille og roligt en rytme, hvor jeg begynder at finde nogle ting, og vi sådan bliver enige om på streamen, nej, det her det skal vi bruge og få sat det ind. Og vi bestemmer os ret hurtigt for, at stuen her den skal være sådan i røde og sorte nuancer. Noget, jeg synes, der var rigtig, rigtig fedt ved det her med at lære at forstørre og formindske ting, og jeg kan virkelig ikke huske, hvordan man gør det, så man gerne skrive en kommentar, hvis der er nogen af jer, der lige ser det og kan huske, hvordan det er, man gør. Men det er det her med, at man kan lave tæpperne større. Det er en kæmpe, kæmpe fordel, synes jeg. Selvfølgelig også reoler og billeder og sådan noget, der giver det også en kæmpe mulighed for at variere sig. Men i det hele taget, så synes jeg bare, at det her med tæpperne, det sådan er det allerbedste. Og så kan jeg godt lide at lave de her små clusters, altså små områder, hvor der kommer mange forskellige ting ind. Det kan I se, jeg gør herovre ved statuerne og ved blomsterne og sådan noget. Det kommer I til at se rundt omkring flere steder i bygningen. Jeg prøver herinde under trappen at lave sådan et lille kontorområde, og jeg arbejder også på et tidspunkt med at sætte en plante op der. Men når man laver det her med at forstørre og formindske og flytte ting ud fra gitrene af, så får man også den her problematik i forhold til nogle af tingene, de kan gå igennem væggen. Så det legede vi rigtig, rigtig meget med, men fik simpelthen den der plante fjernet igen, fordi at det duede overhovedet ikke. Og jeg kan ikke engang huske, om jeg har klippet det ud af videoen her, eller I får det at se. Men prøv lige at se her. Her er en af de fantastiske ting, også det her med, at man kan forstørre billeder på den måde, og få store billeder op og hænge bag ved sådan et skrivebord. Jeg kunne rigtig godt tænke mig nogle flere gardiner i Sims. Jeg ved ikke, hvad jeg er, men jeg synes ikke rigtigt, at de sådan rigtig passer til vinduerne, og jeg synes, nogle af dem er sådan meget tunge, og jamen, i det hele taget, så synes jeg også bare, at det er svært at finde gardiner i virkeligheden. Det er altså ikke noget, jeg sådan er professor i, eller noget som helst. Jeg synes virkelig, virkelig, det er svært. Men det her byg her, det var simpelthen den her build her, det var simpelthen så hyggeligt at lave, fordi jeg ligesom fik lært alle de her nye teknikker, som selvfølgelig skal vedligeholdes for, at man kan huske dem. Der kunne I se, der kom den der store, store plante, som vi overhovedet ikke kan få til at være der, uden at bladene de går fuldstændig igennem her ind til stuen. Men jeg synes, det var rigtig hyggeligt, og jeg synes, det var en god måde at sidde sammen med mine Twitch-seere på, og gøre det på den her måde. Normalt så streamer jeg Legacy Challenge hver onsdag, og vi plejer at gå i gang kl. 6:30, men jeg har egentlig tænkt, at her i det nye år, og for mig der er det nye år, det er jo sådan skoleåret, der starter i august, jeg har sådan en lidt anden kalender end alle andre, fordi jeg sådan
på et eller andet plan kører meget mere i skoleår, end jeg kører i kalenderår. Her der fik jeg den her idé, at jeg ville lave noget, der lignede sådan lidt en Sonos. Jeg ved ikke, om I kender de der små afspillere, og det prøvede jeg at lave med dem hernede. Det kommer aldrig sådan helt til at lykkes, men jeg forestiller mig, at det er sådan en Sonos-anlæg, de har dernede. Så skal vi jo have pyntet lidt mere inde på det her kontor, og jeg ender med at bytte rundt, sådan at vi ikke får den der store plante derinde, men vi får en reol derind. Og igen sådan forskellige pynteting, nogle lamper og nogle blomster og sådan forskellige ting. I må leve med, at der er biler herude på gaden. Når jeg laver de her videoer, så foregår det altså med voiceovers bagefter, og dem synes jeg, det er bøvlet at sidde og klippe i, så jeg kan bedst lige bare tage dem i et take. Og her ser I det her igen, hvor vi virkelig får leget med nogle af de her ting med at forstørre, bare fordi det var sjovt, altså. Jeg tror, at vi sad på streamen 2,5 timer den aften og byggede på det her. Og I får det jo altså i et lille sammenklip på små 10 minutter, tror jeg det er. Så der er virkelig klippet meget fra. Badeværelset, det ligger sådan ind midt i huset, og det gør det rigtig, rigtig svært at komme til at filme rigtig ned over det. Men jeg håber, at I sådan alligevel kan få en idé af, hvordan det kommer til at se ud. Badeværelset er et af de steder, hvor jeg bare synes, det er virkelig fedt at kunne sætte de her små clusters. Og hvis jeg får øvet mig lidt mere i det her med og få tingene til at ligge uden for gridsene, så kan jeg også få lavet sådan bunker af sådan, ja, rodet, der ligger på sådan et bord. Det kunne jeg et eller andet sted godt tænke mig. Jeg ser rigtig, rigtig mange videoer med folk, der bygger. Især så ser jeg Lille Simsy, jeg ser rigtig, rigtig mange af hendes byggevideoer. Og jeg synes bare, det er så hyggeligt, at jeg kunne virkelig godt tænke mig at blive bedre til det. Herinde i det her rum, der laver vi et lille soveværelse, og jeg starter sådan med at gå ud i det røde igen, for jeg tænker, der må godt være en gennemgående linje igennem huset. På det her tidspunkt, da jeg lavede det her i marts måned, der havde jeg lige siddet og set en masse videoer. Jeg tror, det var sådan nogle, det er den der i hus til halsen eller sådan et eller andet. I hvert fald et eller andet på Viaplay, hvor man kunne se, eller We Are Free er det, den der reklameudgave, hvor man kunne se sådan nogen, der skulle lave nogle huse i stand i forhold til, at de skulle sælges igen. Og der var meget det her med, at der skulle være de her linjer igennem huset med sådan farver, der mødte alle steder. Så derfor så har jeg sådan prøvet at lave den her sorte og røde linje igennem hele huset, pyntet med lidt hvidt og lidt grønt og sådan noget. Og grøn er måske ikke en farve, man normalvis ville sætte sammen med rød, men det kommer jo i form af alle planterne og sådan noget. Så derfor så er der meget sådan de samme farver i alle rummene. Og jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om den her tapet-ting med de her sorte render ned, men ja. Det er jo den, der var i huset i forvejen. Det er jo en af de der ting, at hun sådan på et eller andet sted havde sat alle de her tapeter op. Og jeg synes egentlig, det var en befrielse, at jeg ikke skulle til at vælge, hvad farve der skulle være i de forskellige rum. Og hun har gjort det sådan rimelig neutralt, så man kunne egentlig få lov til at indrette hvad som helst, man ville. Men selvfølgelig kunne man lege, at familien, der flyttede ind, de også skulle male. I det næste rum her, der laver jeg et lille kontor, og der begynder jeg at arbejde rigtig meget med det her med at få bordene til at sidde sådan lige over for hinanden og sådan få kørt tingene sammen på den måde. Fordi det også er noget af det, jeg kan se nogle fordele i, og så skal jeg lige huske igen, hvordan var det nu, man hævede og sænkede ting. Fordi igen, det er simpelthen første gang, jeg gør det i det her builds. Og så er der nogle rullegardiner her, som jeg har sådan igen, jamen de hænger jo bare der, og der kommer ikke rigtig noget lys ind af vinduet. Altså jeg kunne godt bruge, at der sådan var en version, der var højere op, fordi langt det meste af dagen, der ville man jo have rullet sine gardiner op. Og igen, så skal der bare masser af ting på bordene, fordi jeg lige har lært det her i forhold til de her forskellige klosterting. Det her, det er næsten det sidste rum, vi indretter. Vi kommer også til at indrette en lille smule ud i køkkenet, men det går meget, meget hurtigt til sidst. Og det kommer nok til at være en del af min outro til den her video. I starten, der havde jeg sat sengen sådan over i hjørnet, og så ved jeg godt, så kan man ikke komme ind til den. Men jeg synes egentlig bare, at det ville give en bedre fornemmelse ind i rummet. Og jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om at have fået vendt den der seng om. Man bruger virkelig lang tid på at lede i alle de der ting dernede. Det er så fedt, at der efterhånden er så mange ting til Sims. Lige en lille hyggestol og en lille bogreol, og så tænker jeg, så er det her rum egentlig også ved at være færdigt. Tusind tak, fordi du kiggede med. Husk Modern Vibes, Sims 4-tosserne, hvis du selv vil prøve. Hej hej!